Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Vi ser fine begge to i dag, og det gør vi, fordi vi er på vej til barnedåb. Min veninde Julie, søn Willum, skal giftes, hvad jeg vil sige, det skal han ikke, han skal døbes. Og de har booket footet til at filme video og tage billeder over dagen, og så tager jeg med som sådan en moralsk støtte og veninde. Så vi er på vej derhen nu, og det skal nok blive spændende. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår jeg sidst har været til sådan en rigtig traditionel barnedåb i en kirke. Jeg tror aldrig, jeg har været det. Det er lige, og der står Røde. Ja, men det er mikrofonen. Jamen, det ved jeg da godt, men det er bare for at fortælle dem, at den hedder Røde. Ja. Så. Vi er kommet hen til forsamlingshuset nu, og vi skal sidde ude backstage, og det passer mig helt fint, fordi jeg er rigtig asocial i natur. Ja. Så vi to, hvordan kan vi egentlig se, om vi ser? Det kan jeg heller ikke. Jeg satser gætter. Bare ja. På, at det ikke. Så heldigvis så har jeg min skat her med. Nu kommer der mennesker, så jeg står lige med blom. Vi sidder ude i baglokalet lige nu. Det her personalet holder til. Og de andre gæster vil blive serveret mad, og jeg er sådan set ved at dø af sult. Så det er en pinsel at se på, at folk slæber mad frem og tilbage. Jeg synes, det kan bare være det tykkeste badesovs. Så for helvede. Der er endelig mad. Og fuck, det ser lækkert ud. Du er bare i ishtanke. Ej, det siger du ikke. Den vil jeg bare kun lade. Altså. Godmorgen og velkommen til næste dag. Vi kom sådan set bare hjem fra barndommen i går, og vi var begge to så smadret, at det bare blev en aften på sofaen. Fordi vi ikke havde energi til andet, og jeg glemte fuldstændig at blokke. Men ja, det er næste dag nu. Klokken er lidt i... hold op. Klokken er lidt i 8, og jeg holder ud for en fitness world, fordi jeg skal gerne træne ben. Jeg frygter, jeg er ved at blive syg. Jeg har det ikke sådan specielt godt, men ja, nu prøver vi lige at træne, og hvis jeg får, så får det værre, så må jeg jo stoppe. Men ja, jeg vil bare lige sige godmorgen og lige introducere til, hvor vi var. Og ja, nu er jeg træne. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Så at jeg kom hjem fra træning, og det var egentlig som om, at det hjalp en lille smule. Jeg har det stadig ikke sådan helt godt, men det kan også have noget at gøre med, at jeg er kvinde, og vi har det bare ikke pissegodt en gang om måneden. Men ja, nu vil jeg op og væk footy med min hund. Han har plaget hele morgenen. Jeg har lige siddet og læst til ugens forløb her, og ja, nu vil jeg gå op og væk min kæreste, så må vi se, hvad vi skal lave.
Så har vi fået gjort os klar, jeg har fået vækket Futte, jeg har fået spist noget morgenmad, jeg har været i bad og alt det der, og nu er vi sådan set på vej mod Langeland, fordi Futte har aldrig været der før. Og sådan, altså jeg har da en del veninder derfra, sådan, fordi jeg er jo noget fra Sydfyn og omegn, jeg ved. Men sådan, det er ikke fordi, jeg har tilbragt mig ikke meget tid på Langeland. Så jeg ved ikke rigtig sådan, hvad det har at byde på, men jeg tænker, det finder vi et billede ud af. Det her er mit nye kamera, jeg blokker fra. Jeg håber, at I kan se en forskel. Vi har lige holdt et lille pitstop på en tankstation, og jeg har helgarderet mig med en monster. De havde ikke den hvide. Og lidt frugt. Og Futte har fået en smoothie. Så venner, så nærmer vi os sgu. Ja. Er du spændt på at se langt? Meget. Så er vi ankommet til Sydlangeland. Vi har besluttet os for at besøge et sted, der hedder Ristinge Klint. Fordi sådan, jeg har en veninde, som er fra Humble, og hun har tit snakket om, at det har skulle være ret flot herude. Så nu tænkte jeg, nu gør vi det. Der skulle være rigtig, rigtig flot i hvert fald. Så det glæder mig til at se. Jeg har faktisk aldrig været her, trods at jeg har boet på Sydfyn det meste af mit 23-årige lange liv. Men ja. Det skulle være sådan noget, du ved, 30 meter over havet, jeg ved ikke hvad. Så det glæder mig til at se. Færdige ved Ristinge Klint, og nu er vi hjemme med min mor igen. Vi er ved at pakke mig og Sofus. Min mor, hun er taget afsted. Hun skulle ud og svømme med en af sine veninder, og jeg synes også, at det er så fucking hårdt at sige farvel til hende. Sådan, når hun har været hos mig, eller jeg har været hos hende, sådan, det sker bare i mit hjerte. Men sådan er det jo. Jeg har jo selv valgt at flytte til København, og der er selvfølgelig rigtig, rigtig mange fordele ved at bo der, men hold kæft, jeg kan også bare godt mærke, at jeg savner min familie. Men ja, vi er altså ved at pakke, og så bliver vi hentet og kørt til Flixbus-stationen i Odense, og så tager vi den hjem her om et par timer. Så det er status lige nu. Vi har lige lavet et lille pitstop i 7-Eleven, før vi skal med bussen, og har købt noget frokost-aftensmad, for vi har ikke rigtig fået nogen af delene endnu, og den er 5:15, så jeg er faktisk ved at dø mere eller mindre af sult. Jeg har købt sådan en proteinskyr, og en bolle med ost, fordi det var lige det, jeg havde lyst til at kunne overskue. 2 i 1. Hvad skal man egentlig kalde det, hvis det er lunch og dinner sammen? Ligesom brunch, så er det bare noget andet. Vi sidder i Flixbus nu, og jeg ved faktisk ikke, hvor vi er henne. Hvornår vi skulle være hjemme? 55. Okay. 20:55. 20:55 klokken. Så om cirka en halv time er vi på Københavns Hovedbanegård. Og jeg har redigeret hele vloggen op til nu, og nu tror jeg sådan set bare, at jeg skal sidde og se noget YouTube. Og nu kæft, hvor er jeg træt. Hvad siger du, skat? God dag. Yes. Vi er tilbage på mit kollegieværelse nu, og på vejen der fandt jeg lige sådan en Ben & Jerry's Light, der er 132 kalorier per 100 ml, kontra de der 500 eller andet, der plejer at være. Jeg så min veninde Dina prøve dem på Instagram, så nu tænkte jeg, at nu var det min tur. Så det vil jeg nyde nu, med en serie og en film eller 2, sammen med ham her. Skal vi sige 2 film? Nej. Løg. Hvad er vi skal? Er jeg klar? Ui! Det har også smelt mega meget. Ui. Den er med chocolate. Nej. Den er... Nej. For helvede det fyr. Go. Den er med chocolate cookie dough. Er jeg klar? Den. Skal vi lige have et ordentligt billede af den? Er den sådan her, eller hvad? Hvad så, skat? Er den god? Den er godt god. Man kan slet ikke smage den af kalorier lidt. Det gør, at det bare mig, der er med det. Men det synes jeg ikke, man kan. Den er Ben & Jerry's standard. Standard. Virkelig god. Lidt halvdyr, men virkelig god. Køb det 7-Eleven, hvis jeg ikke har sagt det. Meget anbefalesværdig. 8 ud af 10.
Det er næste dag nu. Fuck af. Og jeg vil sådan set bare runde vloggen af, for det glemte jeg at gøre i går. Så tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like. Og hvis I ikke har gjort det i forvejen, så vil jeg da blive glad, hvis I gad at subscribe. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej.